der ligesom altid kommer sådan en daller ind. Altid de der 3-4-5 minutter. Og det er altid broen deroppe, det er altid cykelstativet, der ikke lige var plads i, så jeg skulle helt derned og holde med min cykel. Det er skide irriterende det her, er det ikke rigtigt? Der er det jo okay at sige til sådan en, ved du hvad, prøv lige at høre, Karl, det er så irriterende, du kommer for sent, ikke? For jeg skal ligesom lave dobbelt arbejde, ikke? Kunne de ikke lige aftale, at vi bare sådan, jeg har samtidig, så jeg ikke det henter. Den der, den eksisterer. Denne her på en mange arbejdspladser, ikke alle, så er der denne her. Laver ikke sit arbejde, lad alle andre udføre det. Sune siger, at de har en over eller i politiet. Han kommer hver morgen, når han møder alle strisserne, der skal ud på vagt, så har han sådan et bræt her. Så siger han, siger han, så er der sidder en kugleband. Ej, vi får travlt i dag. Det er godt. Er I klar også noget her? Og der er overhovedet ikke noget på det bræt der. Men han ser virkelig ud, som om han laver noget. De er også derude. Dem, som bare er enormt gode til at se ud, som om de er i gang. Der sker ikke en pind. Vi har dem også ombord. Og vi tjener altså fra 200 passagerer eller 177 op til over 400 på de store fly. Og så kan man have sådan en, der står og hænger hen over siden. Nej, skal du også til Gran Canaria? Ved du hvad, altså det er okay, vi må gerne tale måske, så vi så kommer lidt selvsving. Nej, gud, der er jeg også boet ned. Nej, men det er rigtigt, er du i Puerto Rico, der? Så er det jo okay, at man som kollega, jeg snakker selv meget, lige kan komme forbi og sige, skal vi ikke lige gå med kaffe, ikke? Fordi nu løber de andre altså rundt. Det er jo der, det er okay, for så render man ned bag forhænget, og så siger man, det er fandme irriterende at hænge med, vi bruger altid at snakke ud i midtergangen. Der er det konstruktivt at turde gå frem. Så er der den her mobning, taler dårligt om andre. Vi har faktisk en kollega, kollega er det jo ikke egentlig, det kan man, men hun fortalte os, at hun havde fået et job i Billund Lufthavn ved indtjek. Der sad hun, og hun var helt vildt begejstret, hun havde fået det her arbejde. Hun sagde faktisk, det er så svingdøren, når hun kom på arbejde, det var det her med, yes, nu skulle hun bare, hun glædede sig. Og hun kom ind og skulle sidde ved indtjek sammen med nogle rigtig, rigtig gode gamle tænder, der havde siddet der rigtig længe. Og hendes begejstring ville ikke inden tage, de første passagerer, der kommer og skal tjekke ind, det er et ældre ægtepar. De kan dårligt slæbe deres egen kuffert derud. Og hvad gør hun? Springer ud fra sin indtjeksskranke, nu skal jeg hjælpe, og nej, og løfter kufferten op på det her bånd, og hjælper og tjekker det der boardingkort ud, giver dem der glade og ønsker dem god ferie. Så hører hun lige et par sekunder efter de gamle tanter, der sidder lige der ved siden af, sige, nu må hun fandme holde op med den der begejstring altid, ikke? Altså prøv lige at høre her, hvis vi har passagerer, der er så gamle, så de ikke engang kan løfte deres egen kuffert op på bagagebånd, så er de sgu for gamle til at rejse, ikke? Stille og roligt formået de gamle tænder og fryse hende ud. Hun er stadig sygemeldt i dag på grund af mobning. Og det eksisterer altså også derude. Det er forfærdeligt. Så er der denne her. En, som bare brokker sig. Ikke? Det bliver værre. Nej, prøv lige at høre her. Nu har de også fundet på det her over i syd. Nej, nu skal vi også lave det her. Det er også bedre. Det er der. Ja. Og der er det også okay at sige, eller er det for svært, så brug pilen, spørg ind til den der interesse, eller flyt fokus, vil bare fortælle en helt anden historie og brug noget humor.